Velkommen til YouTube-kanalen. Jeg håber på, at I vil abonnere, da det kan hjælpe os ret meget. Det her, det er Leo, som er en af de borgere, jeg kommer hos. Men altså, han vil jeg slet ikke med sin ejer op, når jeg er her. Så vil han blive hos mig. Og tidligere, senere på dagen, der skal jeg hente min datter i børnehaven. Bussen bliver afmeldt, da vi skal ned og besøge hendes nye skole. Og vi skal ned på legepladsen og møde de andre forældre, så hun også kan møde pædagogerne, lærerne, de børn, hun skal gå i skolen med. Så det bliver meget sjovt.